FMT er campingagentens eget brand, og der kommer hele tiden nye varer. Og Peter, nu er der kommet endnu flere nye varer. Ja, men vi har udviklet på serien. Altså, man kan sige, her står vi ved nogle gasovne og nogle trappetrin. Det er jo ikke et nyt produkt på markedet på den måde. Det er nyt under vores vinger, og vi har fundet nogle produkter, som vi synes, der var værd at sælge til campingfolket. En lille minigasovn, hvor der kan passe til en 5 kg gasflaske bagi. Kompakt model til en fornuftig pris, en god kvalitet. Og så den store heroppe, hvor man har el-læge ind i, hvis man synes, at man har dobbeltvarme. Der er selvfølgelig 3 trin på gasovnen, og så er der jo 2 trin på el-læge. Og igen, altså fokuserer på god kvalitet og en god pris. Og de er jo ikke, de vejer jo ikke så meget sådan uden, hvis man ikke har gasflaske. Nej, altså der er jo ikke mange kilo inden, den har 8 kilo, ja. Så det er jo nemmere at have med. Og den der smart, den kan også slå bagenden op på, så fylder den jo ikke meget, så kan den jo ligge i de fleste magasiner. Ja. Det er også en god idé, hvis man så vil gerne have den med og ikke have den. Nu kan du se, at nu er den store her ved en rød, når vi tænder el-læge med en, så nu varmer den jo rigtig fantastisk. Så man kan jo både køre gas eller el, eller begge dele. Okay, så det er en god all-round-ovn, både til hele sæsonen faktisk. Hele sæsonen, ja. Det er jo klart, hvis man ligger fast i forår, så har det jo godt været, at man har brug for lidt varme ud i teltet, så er det en god mulighed. Husk altid, når man bruger gas, det må vi skal sige med det samme, det giver vand, det giver kondens, det gør petroleum også. Så det er jo ikke, fordi det er det ene er bedre end det andet, men det giver, det er helt sikkert den billigste varmefunktion. Men når man bruger det, så også husk godt med udluften i teltet. Det er en fordel. I også kommet med nogle nye trappetrin. Ja, vi har fået altså, en trappetrin, som er som sagt heller ikke nyt på markedet, men vi har valgt at finde et, og vi har givet noget flot grå farver, som passer på de fleste vogne. Og god bred trin, 2 trin op på den enkelt eller dobbelt. Igen fokuserer på god kvalitet og god pris til campingfolket, som ikke, det vil ikke blive for dyrt, men heller ikke er for ringe. Og det her er at finde ud hos jeres forhandlere? Det er at komme på lager og er ude i de fleste forhandlere i dag.